var sjovt, den er faldet ned i en popcorn. Det gjorde han da! Den var bare sammen med jer. Jeg elsker det her humor. Se hvor langt du har nået, lille småsting. Jeg tror, du er klar til et hus. Så jeg kan købe min gavebod for kun 29,99. Det er jeg så noget fagtakost, det sagde du slet ikke kunne lide det. Jeg ændrede mening. Du ændrede ikke mening. Du blev ensom. Endnu en lille fisk i min dam. Lad mig bedømme dig. Regnbuer. Hvad vil du sige, dit eget niveau er? Tja, jeg vil mene, jeg er rimelig rå lige nu, men sidste uge vil jeg godt have det sorte bælte, for du ved, sort passer til altid. Man kommer ikke let til det sorte bælte. Det tog mig over 20 år at blive til denne skarpe, slebende dræbermaskine. Hey, Thomas! Lavere. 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 Lad os så se, om du har gjort af pinde eller knogler. Helga, ind på måtten. Hun vinder! Måske skal vi starte et helt andet sted. Må vi se det mindste riskorn i skålen? Nej, det må være mig. Kom så, Henrik, du skal nok klare det. Hvis du består det her hold, får du endnu et diplom til din ven. Et diplom! Ja! Det tror jeg ikke. Hey, du har ret, Rocky. Det er sjovt. Men hvor du tror så langt før, hva'? Jeg lyttede til Juice og tænkte, at vi måske var sager. Men så lyttede jeg til Günther og tænkte, så gik det op for mig, at vi er så meget sammen, fordi vi har det rigtig fedt sammen. Så det er lige meget, hvad de andre tænker. Okay, sådan nok. Så det vil se, om vi lytter til Juice, Günther og tænker. Stort set. Hey, jeg ved, hvad du hellere skulle gøre. Lyt til dig. Nej, lyt til dig selv. Og pas på. Pas på hvad? Ja!